holde fast i båden. Det er rigtig fisk i farven. Banan nede. Så skal der være. Er vi ikke lækre? Vi skal lige høre efter nu. Både drenge og piger. Nu er vi i gang igen. Nu ser jeg fandme ikke, så skal vi ikke sidde i toget. Du skal holde takten for helvede. Hvad? Du... Ja, så nytter det ikke noget. Det er ikke det, du selv siger. Kom, stop. Sådan. Så er vi i gang igen. Hvor er det godt lavet det her, mand? Skud med jer! Hold op!